Jeg hedder Rikke, og jeg er mentor i mad og psyke med speciale i sens. Og som mentor er jeg optaget af at hjælpe dig med at finde din egen vej. Jeg har selv tabt mig mange kilo, faktisk de samme kilo mange gange. Og jeg har haft perioder, hvor jeg har stillet enormt mange stramme regler op for mig selv. Og jeg var faktisk god til at tabe mig. Problemet var bagefter, så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle gøre. Og jeg fandt nogle andre små regler. Jeg måtte rigtig gerne spise alt muligt hele tiden. Så når jeg vil hjælpe dig med at finde din vej, så handler det om at finde en eller anden form for mellemvej, hvor du tager det med dig på vejen, som er vigtigt for dig, og du efterlader det, som ikke har betydning for dig. Og det gode ved at lave sin egen vej og finde den, det er, at du selv laver reglerne. Det vil jeg gerne hjælpe dig med. Og så vil jeg gerne bidrage med, at du øser ekstra tålmodighed op, hver gang du spiser mad.